Hej Peter. Hvordan har du det i dag? Det er mig, der er Pernille, der er din læge, der skal behandle dig i dag. Er du helt afklaret med, hvad der skal ske? Og det er dine pårørende også? Ja. Så går jeg lige ud og snakker med dem. Hej, mit navn er Sofie, og jeg er Peters lillesøster. Ja, det er så mig, der er Pernille, der har været Peters læge igennem hans sygdomsforløb her. Og jeg skal bare høre, om du er helt afklaret med, at Peter han ønsker at få et aktivt dødshjælp. Ja, jeg har bare lidt et spørgsmål. Er det sådan, altså, er det sådan for en smertefri død? Ja, det forløber meget smertefrit, og han får en sprøjte i hånden. Og så går der 2 til 3 minutter, så har han sovet stille igen. Så det er helt smertefrit, og der er ingenting, der kan gå galt ved det. Så det er også bedst, at jeg så lidt for dig. Ja. Ja, så er det det, vi gør. Om få minutter vil han være sovet stille ind. Min søn, jeg kan ikke længere kalde dig en af mine. Du har trodset Guds ord og Bibelen. Du skal nu betale for dine synder. Hej, jeg hedder Ditte. Jeg er Gud. Hej Gud. Hvad synes du om aktiv dødshjælp? Skal det være lovligt i Danmark? Der er jeg meget tvivl. Jeg har ikke rigtig nogen holdning til det faktisk. Har du prøvet at kigge på, hvad Bibelen siger om det? Nej. Ja, nej. Jeg vil sige, at jeg er imod aktiv dødshjælp, fordi jeg har skabt mennesket i mit liv. Hvad synes du om aktiv dødshjælp? Skal det være lovligt i Danmark? Ja, jeg synes, det skal være lovligt i Danmark. Hvorfor synes du det? Fordi at, jeg synes, folk skal have lov til at bestemme over, hvad de vil med livet. Der er nogen, som rent faktisk bliver syge og ved, at de kommer til at dø på et eller andet tidspunkt. Så kommer de til at lide i et stykke tid. Og så er der også rigtig mange, der tager til andre lande, hvor aktiv dødshjælp rent faktisk er muligt. Og så i stedet for at tage over på den anden side af verden, så gør det her i Danmark i stedet for. Men tror du ikke, at hvis vi først starter med at indføre aktiv dødshjælp, at det så vil gå helt ud til ekstremerne, hvor folk de, for eksempel så i Belgien, der er der en blind mand, som gør det her aktiv dødshjælp, fordi han er blind. Er det ikke svært at vurdere, hvor det ligesom, altså hvornår har livet ikke værdi mere? Jo, altså jeg kan godt se tanken bag, men på den anden side så tænker jeg, okay, det kan godt være, at staten måske skal sætte nogle grænser for hvornår, altså for eksempel hvis man har en sygdom, som rent faktisk gør, at man kommer til at lide, eller måske, ja, altså jeg ved ikke rigtigt, men det er op til en selv. Jeg synes jo, Gud, at lidelsen er noget, jeg giver folk for sådan at udvikle sig. Kan du ikke se, at man ikke bare skal tage den nemme udvej, men man skal igennem lidelsen, så man kan udvikle sig som menneske? Jo, selvfølgelig, men på den anden side, så er der selvfølgelig også nogle sygdomme, for eksempel, hvad hedder det, jeg ved ikke om, der er for eksempel nogle former for kræft, hvor der man ikke kan kureres for det, så er det sådan, at man kommer til at lide et stykke tid, man ved, at man kommer til at blive svag af det, og så er der nogen, der rent faktisk tænker, okay, nu skal jeg så være her. Også fordi vi så lever i 2014, så folk skal også have lov til at gøre det. Men man kan jo sige, at Gud har jo en plan for alle. Ja. Og som mennesker, så er vi jo underlagt Gud. Livet, det er jo skænket af mig som en gave. Og derfor mener jeg, at hvis man går ind og tager min rolle og bestemmer, hvornår folk skal leve og dø, det synes jeg ikke er rigtigt, for jeg har givet mennesket livet, og mennesket er underlagt mig. Og det er mig, der skal bestemme, hvornår folk de lever og dør. Og når nogen dør, så er der et formål med det. Jeg har et formål med alle menneskers liv, så derfor skal man ikke gå ind og tage den rolle. Okay. Jamen tak, jeg er faktisk blevet meget overbevist. Du har overbevist. Tak Gud. Tak. Dejligt Gud at møde dig. dig. Tak.